Apple har netop sendt en beta-version af deres mobilstyresystem iOS på gaden. Den hedder iOS 8.3, og den har jeg hentet, og den kan en særlig ting set med danske briller. Siri, Apples taleassistent, kan nemlig nu snakke dansk og forstå dansk. Det vil sige, at man kan styre sin iPhone nu bare ved at tale. Og det vil vi lige prøve at give et par eksempler på her. Hvor langt er der til åben rum? Det ser ud til, at du er ca. 213 km væk, Nikolaj. Hvordan bliver vejret i morgen? Vejrudsigten i morgen. Send besked til Anders. Det er snart weekend. Skal vi drikke en øl, inden vi smutter? Klar til at sende det? Ja. Jeg sender den besked. Husk mig på, at jeg skal gå i supermarkedet, når jeg kører fra arbejde. Her er din påmindelse. Skal jeg opløbe det? Ja. Jeg har tilføjet det. Tak skal du have. Således kan Siri altså forstå ret godt dansk. Hun svarer rimelig korrekt, og det er rigtig sjovt at lege med det her.